Lige inden når videoen starter, så vil jeg bare lige sige, at hvis vi runder 10 subs, så går jeg ind med mine shadow daggers, mine botblocks. Bold Forest full-tested. Og i dag så skal vi også bare lige sådan information af, at vi beder på noget, der hedder CSGO House. Der ligger min Ashworth ind tidligere i dag, så beder vi nemlig på CSGO Diamond. Der gik det faktisk fint nok, så vi tænker, at vi prøver en anden side nu. Hvis I selvfølgelig kunne lide den, så smid det lige et like. Og så ses vi i videoen. Hej. Fuck, hvor godt. Så vi, Jeg kan godt skrive det sådan noget, men der vil stadigvæk komme til at stå log i baggrunden. Ja, okay, men vi er tilbage, og jeg tror, vi starter med at åbne en case. Det tænker jeg da. Lad os se, hvad vi får ud af den her case der. Kigger du med, eller hvad? Ja. Nice. Er det der ikke sådan noget credit spit eller sådan noget? Og vi fik en key. Vi fik en key. Det beholder vi lige. Altså og, får du så det ind i dit inventory, eller? Ja, men jeg kan withdraw det, så du ved sådan. Nå, må vi være her, mand. Jeg kender nemlig ikke den der hjemmeside. Så går jeg lige 200 ind. Så nu kan jeg love dig for, nu kommer Beast of men jeg tror sgu lige efter den her, så går vi ind og åbner nogle flere cases. Hvad tænker du? Ja. Og så går vi ind og spiller lidt roulette med dices. Og jeg tror sgu jeg laver en giveaway med den key der. Ja, det gør jeg sgu. Jeg laver en giveaway med den key der. Skriv jeres Steam-profil ned i commenten. Og der skal minimum være 5 deltagere. Og vi slutter på tirsdag, så slutter vi giveawayen. Er klar? Okay, nu skal ham der bare ud. Men hvis der så ikke er 5 der Smut! Smut. Jeg vandt, så kunne det. Dude. Ja, hvad så? Men hvis der så ikke er 5 der deltaget inden tirsdag. Så ikke. Så skriver jeg, så bare lige. Okay, godt, så prøver vi nogle flere cases, dude. Ja. Jeg har håbet på en kniv, jeg har håbet så mange cases. Jeg har aldrig nogensinde fået en fucking kniv i den her situation også. Så får vi fik en key. Det er fint nok. Ja! Souvenir! M4 der snart igen! Fuck ja, man. Det er 3. gang, jeg åbner sådan en. Okay, klart lidt. Come on. Og så får vi fucking Rainguard. Vores case lock lige nu, bro. That ain't that good. Og vent 2 sek. Ja. Så får vi Bunsen-bønner. Er der kun blue items lige nu, mand? Sker der? Holy shit, det var 3 cases, så fik vi 400. Well, der tabte vi en del. Jeg havde 1500 lige før. Lad os prøve noget blackjack. For dem, der ikke ved, hvad det går ud på, så kan jeg lige bare lige hurtigt forklare det. Det er, sådan at... det skal være... Jeg afbryder dig, eller hvad? Nej, jeg er ikke faktisk det. Okay. Så jeg tror, jeg tabte der. Så jeg er nødt til at stå. Jeg tabte i hvert fald. Hvad skete der? Jeg tabte lige alle mine M4. Nej. Souvenir. Man. Lækket helt. Satan. Nå, vi prøver lige at se, om vi kan vinde 200. Ripskins. .com. .com. Vi var 500 ind med det. Vi skal have den her jackpot til at komme wild. Jackpot. Jeg fatter stadigvæk ikke den der hjemmeside. Du kan sgu lige kigge af det jackpot her. Hold det der, man. Jeg lægger jo helt vildt. Ingen vil have det. Okay, det er mig. Jeg har sådan en kæmpe rundt i den her. Du vinder. 213, hvis vi vinder den her. 100 p, du vinder. Jeg håber, at satan må jeg være, mand. Jeg har 58. 100%, eller hvad fanden det hedder. 100%. Go 400 in jackpot. Jackpot. Hvorfor skriver jeg jackpot? Jeg skriver jackpot. Og det, hvis vi vinder noget godt, jeg går all in. Okay.
Minimal War! Nice. Og vi siger, det er ikke i virkelighed, det er ikke i virkelig spil. Nej, det er bare sådan et spil. På. Ja, shit, dude, ham han gik også lige ind i 200. Han gik mere ind. Nej, det gjorde han ikke. Jeg har lagt sig, Er du den der grønne motherfucker ja, der? den der kæmpe grønne der. Hvis vi vinder nu, ikke, så har vi vundet, så vinder jeg fucking 400. Vi skal vinde nu. Jeg er gået all in, dude. Ja. 600 til $6, jeg er gået ind. Dude. Nej, jeg er sgu da ikke engang gået all in nu, mand. Jeg er sgu lige 100% med. Jeg prøver at gå all in. Så nu er vi 50-50, ikke? 52% chance, men ikke kom nu. Kom nu. Come on. Nej! Fuck! Jeg røg en Dragon Lord forbi! Okay, nu popper den. Dude, jeg kigger ikke. Seriøst? Jeg kigger. De siger ikke fucking popper. Han poppede. Pop. Pop nu for helvede. Jeg tabt. Tabte du? Jeg tabt. Ja, ham der, han vandt sgu med 275. What? Han havde fucking 1%. Jeg havde 50% chance for at vinde. What the fuck is going on? Jamen, jeg har heller ikke vundet det, ved det. Fuck mange gange, da jeg bedte mine points, så jeg for lang tid siden. Nu prøver jeg med noget rejse. Har du stadigvæk... Hvor meget har du tilbage inde på den her hjemmeside? Jeg kunne $3, jeg har prøvet Man, nu røg den Dragon Lord mere forbi. Hvorfor der står jeg ikke har enough? Jeg gik sgu da all in. Jeg gik all in, jeg har zero. Det er bare en lorte hjemmeside, det der. Jeg tabte $20 i løbet af fucking 7 minutter. Fuck, man. Det er så pænt rip, det her. Ja. Jeg tabte... Nej! Igen! Hvorfor fuck er det altid i starten, den skruer forbi sådan en fucking Dragon Lord der, mand? Så jeg giv mig mig den der. Den fucking point disarray, jeg havde, mand. Seriøst. Nu åbner jeg en case mere bagefter, så går jeg ind med mine 3 knights, og det er helt fedt. Ja, det synes jeg er fucking rigged, dude. Ja, okay. Jeg har lige tabt 600 på jackpot, med en, der havde cirka sådan 20% chance. Okay, nu går jeg fucking ind i jackpot. Så fucking åbner jeg 3 cases, hvor jeg fik lart. Nå. Smid like, hvis I kunne lide den her video. Okay, fuck, nu som skal sagt, hvis jeg får 10 subs, så gør jeg ind med mine buttplugs. Min buttplugs. Okay, def. All in med min Shadowdaggers buttplugs. First, ball first. Så $51. Jeg går simpelthen all in. Fuck. Kom nu. Vi ses.